Har du ondt i den der? Nej. Hvis du tør, så tør jeg vel også. Kom, kylling. Nej, kylling, mig først. Ikke? Ja, så. Slip mig lige lidt, kylling. Jeg skal lige have lidt. Ja, så kan jeg rigtig ligge og gemme mig og se på de små dyr i skoven. Jeg skal lige lidt længere op, ikke, kylling? Så får vi noget mere. Nej! Nej! Men hvor kan Bamse dog være? Nam. Hvad så sko at tage? Det kan man kalde en fødselsdag.